Velkommen til YK360. Her er din komplette guide til førerkortet i Norge. Steg 1. Søknad og vandel. Det første du må gøre er at logge ind på Vegvesen.no og sende ind en søknad om førerkort. Statens Vegvæsen må tjekke din vandel hos politiet, før du får lov til at tage teoriprøven. De fleste trænger bare at fylde ud en egen erklæring om helse, men nogen må levere lejeattest fra Fastline. Dette koster vanligvis rundt 600 til 800 kroner. All right, the background check is complete. Everything seems to be in Steg order 2. with the registration. Trafikal grundkurs. Hvis du er under 25 år, år, må du tage et 17 timers trafikal grundkurs. Her lærer du om trafiksikkerhed, førstehjælp og mørkekøring. Kurset koster mellem 4.000 og 5.000 kroner. Er du over 25 år, trænger du bare kurs i førstehjælp og mørkekøring. Når kurset er færdig, får du et bevis på mobilen, som du må have med dig, når du øvelseskører. By activating the left turn signal here, you indicate your intent to exit. This ensures a smooth Steg flow. 3. Are we Teknisk clear on this bilkøring. section? Når starter selve køringen. På dette trinnet lærer du at mestre bilen teknisk. Du skal lære at bruge gas, brems og gear uden at se på pedalerne. Når du er god nok, har du en obligatorisk samtale med læreren, din for at blive godkendt for næste niveau. Steg 4. Trafikal del og glatkøring. Når skal du ud i ægte trafik? Du lærer at køre i kryds, rundkøringer og i byen. I dette trinet må du også tage sikkerhedskurs på bane, også kendt som glatkøring. Dette koster ca. 5.000 kroner og lærer dig, hvordan du håndterer bilen på glatte veje. Steg 5. Afsluttende oplæring. Dette er det sidste trin før prøven. Her skal du gennemføre sikkerhedskurs på væg, som er en 13 timer lang køretur. Du skal lære at køre sikkert på landevej og planlægge din egen rute. Dette koster mellem 8.000 og 10.000 kroner. Steg 6. Teoriprøven. Når du har fyldt 17,5 år, kan du tage teoriprøven hos Statens Vegvæsen. Prøven koster 660 kroner. Du får 45 spørgsmål og kan have maksimalt 7 fejl. Husk at se vores egne videoer her på YK360 for at lære alle de vigtigste teorireglerne slik, at du består på første forsøg. Steg 7. Opkøring. Dette er den praktiske prøven. Du må leje bil af køreskolen din, noget som koster rundt 3.000 kroner, i tillæg til selve prøveafgiften på 1.200 kroner. Prøven varer i 60 minutter. Hvis du kører sikkert og følger reglerne, har du lappen. Opsummering. Totalt koster førerkortet i Norge vanligvis mellem 30.000 og 45.000 kroner. Tak for, at du ser på YK360. Husk at abonnere for flere tips om trafik og teoriprøven. Lykke til på vejen.